Hej alle sammen. I dag, der skal vi til at lave to versioner af painkiller. Vi skal lave en original, og så skal vi lave en min egen lille twist på den. Jeg har ændret lidt i opskriften, og det er fordi den originale kommer tæt på 20 cl. Det er lidt stort for min glas. Hvis nogen undrer sig over, hvorfor der kun er 4 cl spiritus i, så er det derfor. Vi kommer også til at snyde lidt med rommen. Jeg bruger en Havana Club Especial. Originalt, så var det god tone, at man kun brugte Posters rom. Det var indtil Posters, de savsøgte nogen for ikke at bruge Posters rom, og så blev det god tone at bruge alt andet Navy Strength rom, som ikke er Posters. Jeg har ikke noget Navy Strength. Navy Strength er et forsøg på lidt at genskabe nogle lidt ældre typer rom, som for eksempel kunne finde i den britiske flåde. Det er også en lidt stærkere form for rom, end hvad jeg har her. Ikke helt op i vores overproof, men over de 50% APV. Lad os starte med rom. Vi skal bruge 4 centiliter. Så skal vi til ananas juice, der skal vi bruge hele 8 cl. Så rigtig meget der. Så skal vi bruge 2 cl appelsinjuice. Det er ikke super atypisk at have appelsinjuice i vores tiki, og det er blandt andet fordi meget tiki fandt sted i Californien. Californien kan godt finde ud af at gro appelsiner, så det var ligesom hvad der var tilgængeligt, der ligesom var frisk og godt. Næste, der skal vi have noget kokoscreme. Det er den samme kokoscreme, som jeg bruger til min pina colada. Der er et link til opskrift nede i vores beskrivelse. En centiliter den. Og så skal vi have noget muskatnød. Der er lidt forskellige idéer omkring, hvorvidt muskatnøden skal i cocktailen inde ved shakeren, eller det skal oven på cocktailen. Jeg går begge veje, fordi jeg synes, muskatnøden er central, og jeg synes, det er en cocktail, der er den til at blive lidt udvandet, så mere muskatnød er bare godt. Så jeg prøver at fordele det. Så det er en lille smule muskatnød ned i jeres shaker. Så tager jeg vores pintglas. Vi laver et slam. Det kan bare shakes. Vi shaker godt. Vi vil godt have knust rigtig meget isen, og det er fordi, vi sådan set bare kommer til at hælde hele gøjemåret ned i vores glas. Det er lidt alternativt til at bruge knust is. Og så skal vi have en lille smule muskatnød. Først så får vi rigtig meget muskatnød på næsen, lige vi har den her oppe i toppen. Men nu ligger det også nede i vores cocktail, nede i vores smag. Dejligt. En lille smule kokosnød. Rommen er der, og det er noget, der ligger lidt prominent. Men der er lidt udvandet. Den her kan godt lige gå, men vi er på kanten, og jeg kan godt mærke i bagsmængden, der er ikke meget. Der er meget vand. Stadig fint, men udvandet. Ikke udvandet, men meget tæt på. Derfor så laver jeg min egen version. Den første ting, vi skal se, jamen, hvorfor er vi udvandet, jamen, det er, fordi vi bruger så meget juice. Den her den har 12 cl. Den her har 10 cl juice i sig. Det er bare rigtig meget. Så det prøver jeg at skære ned på. I det tilfælde, så går jeg ind og bruger likør i stedet for. Det betyder, at jeg erstatter min 2 cl appelsinjuice med en appelsinlikør. Det her tilfælde bruger jeg Grand Marnier. Cognac spiller rent faktisk godt sammen i rigtig meget tiki. Det bliver ikke så ofte brugt, fordi cognac er ret dyrt. Og så er det også, at rom har nogle mindreværdskomplekser i forhold til cognac. Det er derfor, der er nogle XO-kvalifikationer inden for rom. Det er fordi, de prøver at være cognac på en måde. De har bare ikke helt alderen til det. Og så starter jeg halvdelen af min ananasjuice med en ananaslikør. Det her Giffard. Jeg har haft gode oplevelser med dem generelt på deres likør. Jeg er ikke sponsoreret. Jeg vil gerne være sponsoreret. De har rent faktisk en granatæblesirup, der er lavet på granatæble. Den kunne godt tænke mig at prøve. Så lad os starte ud. Vi har skruet rom lidt ned, så vi bruger kun 3 cl.
så bruger vi 1 centiliter af vores Grand Marnier i stedet for appelsinjuice. Grand Marnier, modsat vores Contreux, er baseret på cognac, så det giver noget mere kompleksitet i smagen. Generelt så siger jeg, at hvis jeg har nogle meget dyre hovedspiritusser, så bruger jeg Contreux, fordi jeg gerne vil smage dem. Hvis jeg arbejder med noget, hvor at de spiritusser forsvinder lidt mere ind, så vil jeg gerne bruge den her, for den giver mig mere kompleksitet. Den er også en lille smule dyrere, hvad det er. Så erstatter jeg halvdelen af min ananasjuice med 2 centiliter af min likør. Og det betyder, at vi kun skal have 4 centiliter af vores ananasjuice. Her er det rigtig, rigtig godt at lige have markeret dine flasker, for de ligner lidt hinanden til forveksling, de her juices. Jeg kan godt lide kokoscreme. Jeg synes, det er dejligt her i, så jeg banker også min kokoscreme op på 3 centiliter. Giv det lidt mere fløde. Giv det lidt mere oxysoliske. Nu har vi nok spiritus videre, til det godt kan komme igennem. Det kommer også til at hjælpe lidt på, hvad der egentlig er en ganske fremtrædende cocktail, rent spiritusmæssigt, uden at gøre den udvandret på samme måde. Nu har vi tilsat en masse sukker, både for vores kokoscreme, men også for vores likør, så skal vi lige have en lille smule syrne. I det her tilfælde, lime juice giver rigtig meget mening. Og inden jeg glemmer det, der skal jeg lige have mit glas op. Ved du hvad? Vi tager sådan et her. Lige for kølet det. Lige med at huske alle tingene. 2 centiliter lime. Og hvis det var lidt forvirrende, så gennemgår jeg lige opskriften igen. Vi bruger 3 centiliter rom. Du kan skrue ned på 2, men jeg bruger 3. Lige listen, så vi har det hele. Så har vi 2 centiliter af vores ananas likør. 1 centiliter af vores Grand Marnier. 4 centiliter af vores ananas juice. 3 af vores kokosnødscreme. Og så 2 af vores lime. Det er hele opskriften. Vores originale så vil være 4 rom, 8 ananas, 2 appelsin og 1 kokosnød. Til sidst så skal vi have en lille smule muskatnød. Igen så putter jeg både i min cocktail og som garnish. Muskatnød er et krydderi, som dukker op nu og da, men særligt når man arbejder med noget ældre kolonial medlemme, så er muskatnød ganske populær. Shake godt. Vi behøver ikke shake lige så godt, for den her så vil vi uden is. Tager jeg vores strainer til vores store stykker is, vores fine strainer til vores små stykker is, og så hælder vi lige. Og så en lille smule muskatnød. Vi vil ikke dække hele overfladen, for det er bare rigtig meget muskatnød. Bare lige en lille smule. Passende. Så er vores egen lille version af painkiller, hvis jeg kan få den op uden at spille. Meget mere værd, end hvis du forventer en tiki cocktail. Vi har stadig vores frugte nu. Kokosnød er ikke lige så prominent, som du ville tro. Det er virkelig, ananasen springer frem. Rommen ligger stadig underliggende, og så har vi den her kompleksitet for vores cognac for kontrøen. Ikke kontrøen, sorry, vores Grand Marnier. Dejlig, lidt mere kompliceret cocktail. Og noget, man kan lave, hvis man har 60 flasker. Ellers, den originale er lidt mere tilgængelig. Og for den almene er nok, hvad jeg vil foreslå at lave. Det var det, vi havde for i dag. I næste uge, der skal vi til at arbejde lidt med noget, nogle 6 punts. Og hvorfor jeg ikke er så glad for dem, så se med der. Jeg vil lade jer komme videre.